Jeg vil gerne prøve at demonstrere lidt, hvordan man kan lave sine egne funktioner inde i MATLAB, og hvorfor det kan være en rigtig god ting at gøre. Funktioner, det er en måde at strukturere den kode, vi laver på i MATLAB, og det kan gøre det lettere for os at gøre nogle bestemte ting, specielt hvis man skal gøre nogle ting igen og igen, eller gøre nogle ting, der er næsten det samme igen og igen. Og vi kan prøve at tage et eksempel til at starte med. Hvis jeg for en eller anden grund har lyst til at beregne, hvad er sinus til 1 plus cosinus til samme værdi, så skal jeg taste den talværdi ind, jeg er interesseret i. Det skal jeg gøre to steder, og så kan jeg trykke Enter, så kan jeg få et enkelt svar ud. Og hvis jeg nu vil gentage den her beregning og sige, jamen jeg kunne også godt tænke mig at vide, hvad sker der, hvis jeg putter total ind? Så først og fremmest så skal jeg huske at skifte den input variabel jeg har to steder, og så kan jeg få et nyt resultat. Og vil jeg til det igen, jamen så er der igen to steder jeg skal ændre på det. Og så får jeg et nyt resultat. Og det er, her kommer jeg til at gentage mig selv. Det er noget af det man ikke kan lide når man programmerer. Hvis man har noget der ser ud til at gentage sig selv, så kan man typisk hive ud i en funktion og gøre ting lidt lettere. Så lad os se, om vi kan lave en funktion, der beregner præcis det samme som det her, men som er lettere at håndtere. Altså hvis jeg nu skal kalde flere gange, så er der færre steder, jeg skal ændre i det. Plus at jeg så også får en opskrift på, hvordan funktionen præcis virker, så jeg kan undgå, hvis jeg nu vil lave det her en fjerde gang, og komme til at taste noget forkert ind, hvor jeg kun i det her tilfælde kun får ændret det til et firtal det ene sted, men ikke det andet. Så får jeg et svar, der er forkert. Og det er jo træls. Så ved at smide ting ind i funktioner, kan man få bedre styr på, hvad sker der rent faktisk. Og vi kan lave en funktion ved at gå herover i current folder, og så sige new, og så function. Og så skal vi give den et navn, eller vi skal egentlig give filen, vi opretter navn, som of sine and cosine, bare for at give den et navn. Så kan jeg trykke Enter, og så åbner den funktionen herover. Og så kan vi se, at MATLAB har fyldt en masse forskellige ting ind her. Der er plads til nogle output-argumenter. Det er det, funktionen vil sende tilbage. Hvis vi ser på de beregninger, vi lavede hernede, så vil det være oplagt, hvis funktionen sender den værdi tilbage, som er sinus til inputtet plus cosinus til inputtet. Så jeg erstatter lige med en, der hedder res. Og så kan vi, så er der også plads til to input argumenter her. Det er kun enkelt værdi, vi har behov for at sende ind. Så vi kan bare give den et navn. I det her tilfælde x. Hvis vi vil, så kan vi give funktionen en kort beskrivelse hernede. Som beskriver, jamen, hvad går den her funktion ud på. This function så har jeg lavet en beskrivelse af det, og så lad os lige prøve at se på, hvad MATLAB egentlig prøver at fortælle os inde i det her den her editor. Der er nogle steder, der er lidt ligesom er noget, der lyser op med en streg nedenunder. Det er fordi MATLAB er utilfreds med den på en eller anden måde. Og lad os lige prøve at se på, hvad det er for nogle tilfælde, der er rundt omkring. Det første tilfælde heroppe, det er med den variabel, jeg har lavet, der hedder res. Og hvis jeg peger på den, så fortæller MATLAB, at the function return value res might be unset. Hvilket fortæller os, at den her værdi måske ikke får tildelt en værdi i det, vi går igennem kroppen af funktionen, eller derinde, hvor funktionen egentlig laver sine beregninger. Vi kan også se, at den brokker sig herover ved input-argumentet, og så står der igen, input-argument x might be unused, og siger, jamen, det ser ikke ud til, at du bruger den her værdi x til noget som helst, så du kan lige så godt smide den ud, eller lade være med at have den. Vi vil så gerne have, at den tager et input, det her sted, så derfor vil vi gerne beholde den.
Og så er der det, der sker hernede. Igen er der en forklaring om, at input ark, output ark 1 og output ark 2, de bliver faktisk ikke brugt til noget. Det kan også være en grund til at slette dem. Så nu skal vi have fyldt indholdet af vores funktion ind. Og det var det her med at beregne sinus af inputværdien, altså x plus cosinus inputværdien og 6. Og så sætter jeg et semikolon på her sidst på linjen for at fortælle MATLAB, at du skal altså ikke skrive resultatet nogen steder af den her beregning, så længe du er inde i funktionen. Så kan jeg gemme filen, det har jeg gjort nu, og så kan jeg faktisk bruge den. Og hvis jeg skal bruge den, så skal jeg skrive dens navn, og jeg kan skrive en del af navnet og trykke på tabulator, så vil MATLAB prøve at fylde den ud, hvis der kun er en mulighed, eller så vil den vise nogle forskellige muligheder på det her sted. Så jeg kan prøve at sætte forskellige værdier ind og se, jamen, hvad sker der, hvis jeg nu siger sum og sine og cosine til 1, og så får jeg den her værdi ud. Og jeg har set den her værdi før, fordi den passer faktisk lige præcis med det, vi fik ud, når vi sagde sinus til 1 plus cosinus til 1. Og igen, vi kan lave det med sinus til, eller sum og sine og cosine til 2. Og det er også en værdi, vi kan genkende fra før. Heroppe med 0,4932 og så videre. Yes. Når man har bygget ting op i funktioner, så kan man få MATLAB til at stoppe, når man går ind i funktionen. Og man kan se, hvad sker der rent faktisk ind i funktionen. Det er en meget simpel funktion, vi er fat i nu, men vi kan gøre det. Og alle de linjer, hvor der er sådan en streg ud for her, det betyder, at der sker noget i den linje, der er mulighed for at sætte det, der hedder et breakpoint. Det er den røde klat herovre. Og det betyder, at når vi kører funktionen, og vi når ned til den her linje, så stopper MATLAB op og siger, hey, hvad skal jeg gøre nu? Så lad os lige prøve at gøre det. Vi kalder funktionen igen, bare med den her 2 som input variable. Og så er MATLAB i gang med at køre. Og så stopper den op herop. Den grønne pil viser os, hvor langt vi er nået ned i funktionen. Vi er nået til den her linje. Det er den eneste linje, der er i funktionen, så vi kan stort set ikke komme andre steder hen. Lidt senere kan vi se på noget, der er lidt mere kompliceret. Så kan den gå flere forskellige steder hen. Så siger vi, vi er nået til den her linje. Vi har ikke udført den endnu, men det er den næste linje, vi skal udføre. Det er det, MATLAB fortæller os med den grønne pil. Så herovre i vores workspace, der kan vi se, hvad er det for nogle variable, MATLAB kan se på nuværende tidspunkt. Og det er en værdi, der hedder x, og den er sat til værdien 2. Og x'et, det er fordi, det er en input variable. Altså den, når vi kalder funktionen, så det, der står på inputtets plads her, det bliver gemt i variablen, der hedder x. Altså herop, det vi ser herover. Og så kan vi ellers regne videre med det, som om det var en ganske normal variabel. Lige nu er der ikke andre ting, der er beregnet, eller andre værdier, der ligger heroppe. Så vi kan lige tage et enkelt skridt frem. Det kan vi gøre ved enten at trykke på F10, eller trykke på knappen heroppe. Så kører vi en linje frem. Og så kan vi se, at nu har den beregnet en ny værdi, der hedder res. Som har værdien 0,4932. Og res, det er jo også den værdi, der skal returneres af funktionen. Og nu står vi foran, at funktionen skal returnere her, og så er det sådan set det. Vi kan lige tage et skridt mere, så bør vi være færdige. Sådan der. Så kan vi se resultatet, der kom ud af funktionen. Det var det, vi havde fat i før. Cirka en halv. Og vi fik lov til at se, jamen, hvad sker der inde i den her funktion undervejs. Og vi kan lave meget mere komplicerede funktioner, men jeg vil lige vise jer en enkel ekstra ting, man kan lave med funktioner her. Nemlig med at introducere det, vi kalder if-sætninger, eller betinget eksekvering af kode. Altså hvor vi kan undersøge, om et eller andet er tilfældet. Hvis det er tilfældet, så gør vi noget, eller så gør vi noget andet. Så lad os lige lave en ny funktion. Den her gang prøver jeg at lave det bare som et script. Og vi kalder den mystery function.
Og når vi åbner den, fordi jeg valgte at lave den som et script heroppe, så er det bare en helt tom fil. Men jeg kan sagtens lave en funktion her. Sådan der. Og den vil jeg gerne have, tager to input-argumenter. Og så kan jeg sige if, hvis a er større end b, så siger vi, rest sætter vi til værdien a, og ellers sætter vi rest til at have værdien af b. Så skal jeg skrive end. Og det vi har lavet her, det er en kontrolstruktur, det hedder en if-sætning. Og vi kan prøve at se nærmere på, jamen, hvad sker der egentlig, når vi kører den her kode. Og hvis der er ændringer i filen her, så hvis man sætter breakpoint ind, så bliver de grå. Det vil sige, at MATLAB ved ikke helt, hvordan det skal hænge sammen. Så skal man lige gemme filen, så bliver den rød, og så kan man bruge det igen. Mystery function kan jeg kalde her med 4 og 23. Og så lad os prøve at se, hvad der sker. Fordi nu kører vi koden, bare ved at trykke enter her. Og så vil vi prøve at følge med ind i debuggeren, altså når den stopper og ser, jamen, hvad sker der herinde. Godt, så nu har vi kaldt mystery function, det var det vi gjorde hernede på linjen. Den første variabel vi sender til den, det er et 4-tal, så den bliver smidt ned i A. Og den anden værdi vi sender til den, det var 23, der bliver sendt over i B. Og det kan vi også se, det stemmer herover i workspace. Så nu er vi nået til den her linje, der hedder if A is bigger than B. Så hvis A, værdien i A er større end værdien i B, så skal vi gøre det, der står hernede. Og ellers, så skal vi gå i den her retning. Altså køre den her linjekode. Og A havde en værdi på 4, B havde en værdi på 23. Så A er ikke større end B, så vi burde komme ned i retten i nærheden af linje 6. Men vi kan lige prøve at tage et enkelt skridt mere. Så når jeg trykker run next line heroppe, så undersøger den, er A større end B, og vælger så, hvad der er for noget kode, der skal køre efterfølgende. Klikker her, så finder ud af, hov, det var det der, det her var ikke tilfældet, det vil sige, at vi går ned i den her else, og så kan vi se, hvad sker der hernede. Vi kan igen sige step, og så er den næste linje, der skal køres, det er den her. Og vi har ikke fået defineret vores restvariable endnu, men det kommer lige om lidt. Så bliver rest sat til at have en værdi på 23. Og vi går ud af if-sætningen og går ud af funktionen, og så er vi færdige. Og så værdien funktionen returnerer, det er 23. Og vi kan prøve en gang til. Nu prøver jeg lige at ændre den første værdi til 104. Og så kan vi se, hvad sker der igen. Og nu er A, der var 104, større end B, der var 23. Så lad os se, hvad der sker. Så nu kommer vi ned i den anden gren af den her if-sætning med at sige, hvis det er opfyldt, så gør det her. Så hvis vi sender de her to værdier efter den, så får vi 104 ud. Og så er spørgsmålet, kan vi finde et bedre navn til den her funktion i stedet for mystery function? Det tror jeg godt, vi kan. Og nogle gange får jeg at vide, at en funktion skal hedde noget bestemt. Andre gange, så kan jeg selv navngive funktionen, og skal jeg selv navngive funktionen, fordi jeg skal bruge det nogle steder, så kan det være fint at give det et navn, der rent faktisk fortæller, hvad den laver. Så hvis jeg nu kalder den max of two values her, så brokker MATLAB over, at den navn, der er her, ikke stemmer overens med navnet på den fil, den ligger i. Så det skal vi lige have rettet. Så max of two values. Sådan der. Vi kan gemme den, og så kan vi køre den. Og så kan vi, ja, igen teste den af her med at se, om returnerer den det, vi gerne vil have. Og i det her tilfælde virkede det godt, og det ser også ud til at virke fint her. Så nu har I set lidt om, hvordan man kan lave en funktion, og man kan vælge, hvilken vej ned igennem funktionen noget kode skal tage, ved at sætte en såkaldt if-sætning ind, hvor vi så kan vælge at sige, om det er den her del af koden, der skal køres, eller det er den her del af koden, der skal køres. Og det er det første eksempel på en kontrolstruktur, men de er uhyggeligt praktiske, fordi det kan få funktioner til at gøre mange af de ting, vi gerne vil.
med at sige, hvis det her er opfyldt, så gør det her, ellers så skal vi gøre det her. Og det bliver noget, vi kommer til at skulle bruge rigtig meget resten af semesteret. Jeg håber, det giver sådan en lille idé om, hvordan man laver en funktion, hvad der kommer ind i en funktion, hvad der kommer ud af funktionen, og hvordan man kan bruge den her debugger, altså få et indblik i, jamen, hvad sker der inde i funktionen, ved at sætte et breakpoint, og så køre igennem den skridt for skridt.